Circular Design Camp er jo et super fedt koncept, fordi det bringer de studerende sammen med virksomhederne og lever den kollaborative model, som er nødvendig og vigtig, hvis vi skal lykkes med den grønne omstilling. Den bæredygtige omstilling kræver, at vi alle sammen skal gøre ting på en anden måde. Vi skal lære at forbruge på en anden måde og producere på en anden måde. Så derfor er det helt centralt, at sådan en camp som Circular Design Camp, den lærer os, hvordan vi kan arbejde os ind konstruktivt, proaktivt og optimistisk i en bæredygtig omstilling. 61% af den danske befolkning ser klima og bæredygtighed som den væsentligste udfordring af alle. Klima er ikke bare, hvordan kan vi tage og stille flere vindmøller op, og hvordan kan vi bruge mere biogas i den anden ende, eller et eller andet, som man typisk hører i medierne. Det er faktisk en meget, meget divers sæt af ting, vi skal ud og forandre i vores samfund. Hvis vi kan forestille os fremtiden, så kan vi også designe. Så jo bedre vi bliver til at artikulere, hvordan fremtiden ser ud, jo bedre bliver vi til at arbejde i den og arbejde med fremtiden. Det har været super spændende og utrolig udfordrende også på en rigtig god måde for at blive skubbet lidt til min tankegang om, hvordan jeg kan kigge på nogle forskellige problemstillinger. De kommer mange gode informationer, som vi også kan bruge til vores opgaver osv. Også ikke kun til opgaverne, også når vi sådan går ud i verden. Så jeg tror, det er så vigtigt, at vi kombinerer dem derude, dem som i dag har enten rigtig gode eller rigtig dårlige forretningsmodeller, med nogle af de unge, som har nogle helt andre tanker omkring verden og den fremtid, de går ind i. Tak for et virkelig fedt koncept. Man kan se, at de unge er virkelig engageret i også den måde, det bliver faciliteret på, og det program, de bliver drevet igennem. Det er jo en klassisk design sprint, og det er en rigtig god målgruppe, der er ramt til både, at virksomheden kan få virkelig meget ud af det, men også, at de unge kan lære enormt meget af det her. Og den måde at arbejde på, så vi alle bliver lidt mere innovative og iværksættere, når vi kommer ud på arbejdsmarkedet senere også. Vi startede campen for at skabe indsigt og optimisme igennem handling, og det er lige præcis det, vi har set i år. Både for virksomhederne og alle deltagerne. Så vi kunne ikke være mere glade. Nu glæder vi os bare til næste år, og måske vi ses.